MP90 Eco Extreme. Er du bekymret for vin, olie, vand eller kaffe, kan efterlade pletter og ødelægge dine overflader? Fearless Solutions har det rette produkt til dig. Kostbare og ædle materialer som marmor, granit, travanit og kompositsten er særligt udsatte og kan miste deres oprindelige udseende, når de kommer i kontakt med pletdannende substanser. MP90 Eco Extreme er en innovativ og vandbaseret beskyttelse, der afviser både vand og olie med bred virkning. Imprægneringen egner sig til alle typer overflader og finish fra poleret til ru. Behandlingen beskytter stenene mod pletter og modvirker ældning forårsaget af vand, samtidig med at det originale udseende bevares. Anvendelsen er enkel, og tørretiden er kort. Overfladen kan betrædes efter blot 2 timer. MP90 Eco Extreme er uden opløsningsmidler eller kulbrinte, og det ideelle miljøvenlige valg, både til indendørs og udendørs brug, hvor en højt ydende behandling er nødvendig. Som du kan se, er overfladen efter tørring modstandsdygtig over for ydre påvirkning, ved at reducere materialets absorberingsevne forhindres pletdannelse effektivt. MP90 Eco Extreme er perfekt til vægge, gulve, møbeloverflader som køkkenbordplader, håndvaske og spisebord. De danner ingen film på overfladen og opfylder de højeste standarder inden for indeklima, takket være Indoor Air Comfort Gold certificering.